Når børnene skal i skole, så skal de også begynde at have idræt, eller motorik og bevægelse, eller hvad man kalder det på den skole, hvor jeres barn skal gå. Indimellem så oplever I, at der er en gymnastiktaske, der sidder på skoletasken. Så vil I her. Hvis børnene bruger den, så sørg for, at de selv kan tage den af og på. Hvis man hellere vil, så kan man selvfølgelig også bruge et net eller en pose. Men i hvert fald en god idé at have det særskilt, så idrætstøjet bare ligger ned i tasken. Så find en taske, det kan være i, som barnet selvfølgelig selv kan åbne og lukke. Når man pakker, så er det ikke noget specielt tøj. Det kan være en t-shirt og et par joggingbukser eller et par shorts, hvad barnet bedst kan lide at få på. Vær sikker på, at det er noget, som barnet nemt kan få af og på, for de skal selv klare det. Så det putter vi i tasken. Og så er det sådan, at inde i de her haller, når de skal være indenfor, så må de ikke have strømpefødder. Det vil sige, strømper er no-go. De skal enten have indendørssko eller nogle gymnastiksko. Og der kan være forskellige regler på forskellige skoler. De her kan de fleste børn selv få jer på, men prøv lige at øve. Så nogle her er rigtig svære for børn. Både at få på, men absolut også at binde. Hvis der er 25 elever i klassen, og læreren skal hjælpe alle 25 elever med at binde sko, så bliver det ikke ret meget idræt, de når at få lavet. Så hvis jeres børn vælger de her sko, hvis I vælger dem, så skal de altså også selv lære at få dem af og på. Og det er ikke nok bare selv at kunne binde dem, for de skal også få dem af på. Hvis det skal være indendørssko, så kan man heldigvis også få sko med velcro, og det er altså meget nemmere. Det samme gælder jo, inden de skal klæde om det tøj, de har på, når de skal til idræt. Når man skal have tøjet af på, så må det gerne gå lidt hurtigt. Og sådan noget som strømpebukser, det kan være rart og dejligt varmt, men til idræt, der er det måske ikke så smart. For nogle børn er det meget, meget svært at få dem med på. Der er meget motorik i det. Så mega god træning, men måske ikke lige den dag, hvor de skal til idræt. Det samme gælder, hvilke noget, for eksempel bukser. Hvis det er bukser med knapper i, som de skal have på, så sørg for, at barnet også selv kan åbne og lukke. Ja. Rigtig god fornøjelse med idræt, motorik og bevægelse.